Godmorgen vloggen, det er blevet tid til ugens vlog, siger jeg, mens jeg er ved at falde over cremer, som Viola leger med. Er du godt i gang med mors skuffe? Den eneste måde, jeg lige kan få lov til at rense hud, det er at åbne min skuffe. Vil du bare gerne læse bog? Okay. Hun er begyndt at sige okay, når man skal sige ja. Men vi skal lige putte tingene op igen. Jeg har prøvet at lave sådan nogle overnight, jeg vil sige krøller, men det er det ikke. Det er lidt mere sådan, ja, du vil gerne læse bog. Lidt mere sådan noget fald i det. Det bliver meget godt, tror jeg, så det kan være, jeg skal vise jer det på et tidspunkt. Mit hår kunne nok også godt snart bruge en hårvask. Det har jeg ikke tid til i dag, så det må være tørshampoo. I dag skal jeg nemlig på uni ud og have min sidste forelæsning i år. Eller det er ikke så meget en forelæsning, det er mere en eksamensforberedende forelæsning, hvor vi sådan kan stille spørgsmål til eksamen og få lidt mere info om eksamen. Jeg skal til sådan en 48-timers, vil du gerne op? 48-timers eksamen i januar. Vil du op til mig? Jeg synes altså, at mit hår bliver så puffet af at blive ret, så nu skal du sikkert lige falde ned igen. Så den forelæsning skal jeg til, det kun 2 timer. Skal vi nå læse bog? Gullegris. Gullegris. Okay, så gør vi det. Okay. Hun er blevet rigtig glad for at lege med sådan en puttekasse her. Kan vi putte nogle af klodserne i? Kan du finde dem? Hvor tror du, klodsen skal i? Nå. Ja. Skal jeg sige, hvor den er? Skal hen? Eller vil du selv prøve? Nej. Ja, det er der. Det er der. Prøv igen. Prøv igen. Hov, ja, der ligger også bare klodser over det hele. Prøv det her, søde. Kan du se, hvad farve det er? Gul. Ja, det er gul. Og den skal i der, hva'? Det skal den. Det er rigtigt. Prøv igen. Igen. Yeah! Viola, der lærte du lige en vigtig lektie. Selvom man kan være på rette spor, så kan det godt være, at man lige skal sætte lidt om for at finde ud af at komme på det rette spor igen. Og så lige få 100% rigtigt. Poetisk. Det er en klods, ja. En stjerne, ja. Nu er jeg tilbage her. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg ville have lidt makeup på, men ikke, jeg gider ikke sådan alt for meget, kan jeg godt mærke. Og så tror jeg heller ikke, jeg har tid til det. Men jeg mener, jeg har sådan en lille sådan nogle dråber med sådan noget farve. Det lød meget, som om jeg ikke ved noget som helst noget. Where are you now that I need you? Ja. Sådan nogle her drops fra Drunk Elephant. Sådan noget sunshine drops. Putter de her sunshine dråber på, det kan I overhovedet ikke se, det blev helt mørkt. Så nu lægger vi dem, og så håber vi bare, at det ligner, at jeg er sunkissed. Jeg er hoppet ind i walk-in slash beauty room nu, og Halina har sprunget en bombe. It's embarrassing, but it's life, så nu ser I det bare. Det er virkelig sjældent, jeg lægger makeup. Men jeg fandt dem her ude i en kasse, og så bare fundet af, at de her Benetint-agtige noget, de er bare blevet sygt populære. Så det vil jeg prøve, men den skulle være vildt lækker som sådan blush-agtig. Lyset er lidt skralderen her. For jeg egentlig også for mig. Ja. Jeg kan i hvert fald se, at jeg har en gammel model, fordi jeg sad og kiggede på TikTok på den i går, men den har sådan en ny børste nu. Den har sådan lidt nylaks-agtig børste. But we'll make it work, I guess. Det er sådan, man laver bare nogle dråber her, og så skulle man bare blende det ud, og så skulle det bare se virkelig godt ud. Og nu jeg kan overhovedet ikke se det. Jeg tror heller ikke, I overhovedet kan se det. Måske kan I se lidt. Jeg har decideret en lampe stående her. Måske jeg skulle tænde den. Nogle gange skal jeg måske lige bruge hjernen. Hold da. Op. Den er lidt skarp, er den ikke? Prøv lige med noget mere. Giver det bare sådan frisk kulør, tænker jeg. Lidt concealer tror jeg også kunne være meget dejligt. Det er sådan lidt farligt at lægge makeup i lys, som er rigtig skåret. Jeg tror slet ikke, jeg har fortalt, hvad jeg skal senere. Min gode veninde Lou kommer til Odense i dag, fordi at hun holder sådan noget pop-up med sit brand igen. Inde på noget, der hedder Smykbar, og der skal vi selvfølgelig ind og sige hej. Og det glæder jeg mig mega meget til. Det bliver virkelig hyggeligt. Det er så først efter, jeg har været på uni. Det var da meget naturligt makeup-look, tænker jeg. Kan man komme helt hen til et vindue og se noget? Det er stadig for mørkt udenfor. Nu så det ikke lige så pænt ud, så er det andet lys. Jeg kan altid gøre noget mere med det senere, men nu skal jeg lige noget andet tøj på, for det her det er sådan bare sådan lidt net hyggetøj, føler jeg. Jeg har fået tøj på, og nu skal jeg virkelig... Skal du ødelægge min video? Og nu skal jeg virkelig ud af døren, fordi jeg skal på uni, og jeg kan som sagt i en tidligere vlog ikke filme, når jeg er på uni, for det må man ikke. Hvorfor? Fordi man skal spørge om lov. Så gør det. Nej, hun er ikke en, man kan spørge om lov endnu. Nej. Ja, du skal ind og lege. Mit kamera skal blive hjemme og få strøm. Hej, hej. Så er jeg kommet hjem fra studiet. Det var super fedt at være til noget eksamensforberedende. Nu føler jeg mig klar til at skrive den, men der er lige en lille måned, før jeg skal gøre det. Så det er sådan lidt det, jeg synes, der er sådan weird med de her eksamener sådan i januar, fordi man har fået så meget viden i løbet af semesteret, og så skal man gå og gemme den viden til januar, og det er sådan lidt... Men ja, det var rigtig fint, og nu glæder jeg mig bare til den overstået. Viola sover lur, hende har jeg også puttet, så jeg vil gå ud og finde mig noget frokost. Jeg tror, jeg har en rest tunsalat, som jeg kan få på rugbrød. Så fancy kører vi den. Niklas har hjemmeforelæsning, så det er jo meget fint. Det er bare mig, der er lige her. En tallerken. Jeg har en tunsalat. Åben har jeg ikke. Vil jeg tage en fiskeflæk eller noget også? Jeg er virkelig heller ikke til mere end en måde. Jeg er CEO af at lade køleskabet stå åben, uden det er nødvendigt. I'm so sorry.
fiskedille og remo skal der til. Voila, nu skal jeg frokost ses. Jeg har set, man kan lave en sød frisyre med en sløjfe med noget sådan gavebåndsagtig halløj. Og det bliver jeg nødt til at prøve, selvom jeg ikke er særlig fix til at lave nogle ting med hår og sådan noget. Så jeg bliver nødt til at prøve det. Jeg har fundet to af Violas elastikker her, som jeg tænker, jeg ikke har noget imod, jeg låner. Og lige prøver at se, om jeg kan finde ud af det. Så det tænker jeg lige skal være med til. Jeg gætter på, at man skal lade noget hår blive herfremme-agtigt. Måske det ligner det. Men jeg ved ikke lige, hvilket hår. Hvad er det mest fedtede, som burde blive vasket? Eller er det hele den her? Og så lader jeg bare nogle sådan fald blive her. I really don't know. Men så tror jeg, at man laver sådan en dut her, hvor man lige sætter elastikken i. Jeg ved ikke, hvor godt den her elastik skal sidde eller noget. Jeg ved ikke, om den skal ud igen. Godt. Og så skulle man sådan dele det her hår op, og sådan lige lave sådan en shuang. Så den sådan er sådan her. Giver det mening? Jeg synes også, at mit hår bliver så ulet, når jeg prøver at lave sådan noget her, hvor andre bare har sådan helt silky hår. Så er mit sådan tendens til at røre man ved det, så bliver det bare shit, bare nej tak. Så skulle den her også ind og sige sådan ind på midten og sige diu. Godt, så har jeg de her sådan to pølser hængende. Så skal vi have det her gavebånd. Det her købte i 10'er. Jeg ved faktisk ikke, hvor langt stykke man skal have. Det er lidt i tvivl om. Jeg tror sådan en meters penge-agtig. Sådan her. Nu skal jeg tænke, fordi jeg gider ikke have veluren ud af. Men det er et eller andet med, at man tager de her to, hvor man har sådan nogle huller i nu. Ej, hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her? Det ser så simpelt ud. Nu er det igennem her. Så tænker jeg, at man skal have nogenlunde lige meget på hver side. Hive det tilbage. Måske skal jeg vise jer, hvad jeg laver. Får man det sådan her ind her, okay? Jeg kan jo ikke se, hvad jeg laver. Så jeg har sådan nul kontrol. Og så binder man jo bare en sløjfe, eller hvad? Jeg føler, jeg har hår med ind i sløjfen. Det er ikke så godt, tror jeg. Ser det cute ud? Jeg tror lige, jeg må finde et spejl. Det ser meget sødt ud forfra, tror jeg. Jeg synes ikke, det blev helt pænt helt godt. Så jeg må øve mig lidt, så jeg måske kan lave det til juleaften i stedet for. Og så kører vi bare hænge natural hår her i stedet for. Det var nok meget cute, hvis man kunne have fundet ud af at gøre det lidt bedre. Viola vågnede for lur, og far er færdig med at studere. Så nu skal vi faktisk bare snart ind mod Odense. Nu gad far godt tage en lur. Viola, må far sove? Ja. Nej vel, det siger mor også. Oh. Vi skal ind og sige hej til Lu og alle igen. Tøserne. Vi skal lige sætte dit hår igen, søde. Så er vi kommet forbi her i Smykbar, hvor I igen har hop op. Det ser så fint. Vil du gerne være med på kamera? Hej. Hej. Viola er meget optaget af alle blomsterne herinde, og synes, det er super hyggeligt. Men vi skal have lavet nogle smykker og kigge på nogle fine ting. Vi har jo de fleste af dem, men ellers. Og mor lige der. Kram. Se lige, hvor fint. Og jeg skal have prøvet de her bælter her. Jeg skal finde ud af, hvilken størrelse jeg skal have. Siger du bare dig? Hej, Viola. Er det hyggeligt? Får du snacks? Og mor, hun laver armbånd. Nej, halskæde. Jeg er i perlegang her. Hvem må vi se den indtil videre? Ja, jeg synes faktisk, jeg har lavet den ret cute. Og så flot. Faktisk meget cute. Hej, Lu. Hej. Hygger I jer? Ja. Jeg har lagt dem. Ja. Jeg har fået snacks. Nuttet. Ja. Oh, var det hovedet? Det er jo ramt ikke der. Nu driller du. Du kan så ikke ramme det. Du kan bare fjolle. Ja, du tramper, skal jeg. Det er små på næsten, hun går. Hun fik jeg. Skal vi tilbage? Nej. Nej, hvor vi går. Nej, hvor vi går. Er vi samme sko på der næsten? Gud ja. Det er rigtigt. Gør du godt på mine fødder? Ja. Det er god balance. Så. Hej. Vi går til far. Ja. Åh, yeah. Oh, det er også lidt spændende. Lidt farligt. På den gode måde. Du er sej, Viola. Du er så god. Ja. Du er god til at gå. Ej, der ser vi ud. Er den smuk? Ja, hvad er der nede i? Den er smuk. Og Viola, hun hygger sig. Er det ikke god længde den her? Ja. Jo, jeg tænker ikke, jeg skal lave længere. Se lige min mega pæne. Og jeg skal ikke skære på. Jeg tror også, jeg skal have mit arm om lidt. Er den smuk? Den er muk. Den er
smuk. Viola er sprog for smuk. Vi gjorde sådan, så det er, at jeg havde Viola, mens at Isa hun lavede sit, sin halskæde. Nu skal jeg til at lave armbånd. Jeg er i gang med at lave et armbånd til min lille søster. Og I kommer nok ikke til at se 100% hvordan det ser ud, fordi hvis der hun ser den her vlog her, jamen, så ved hun jo, hvordan det ser ud. Men det prøver vi. Jeg håber, det bliver flot. Vi er kommet hjem nu. Vi snuppede lige nogle pizzaer med på vejen, for lige at gøre det lidt nemt, fordi klokken er over Vios sengetid lige nu. Hvad siger du? Grillet peberfrugt på pizza, det er noget af det bedste, jeg nogensinde har. Ja, det siger du. Nej, men det var simpelthen så hyggeligt, og kæmpe skud ud til Smykbar i Odense. Det var virkelig, virkelig fedt og hyggeligt, og noget, jeg kan anbefale til alle. Og også bare kæmpe skud ud til Lu og igen. Love it. Jeg har jo også det her fine bælte, som jeg har snakket om. Så i hvert fald kæmpe reklame på det hele af det her. Det er virkelig flot. Det er tøj, det er også. Tak. Ej, men jeg synes, det er et smukt bælte, som jo kan vende sig om også. Man kan også få det med guld, hvis man er mere til det. Love it. Og jeg ved ikke, om man så det i videoen. Jeg er ikke helt sikker på, hvad der er blevet filmet. Men Vio fik også sin egen lille taske, fordi at de har lavet mikroshopper. Hvis man kender igen, ved man, at der findes minishopper. Men der er altså lavet en mikro, og det er Violas. Så nuttet. Så der skal vi helt klart lave nogle gode lege med og putte nogle sjove ting i, fordi det var så nuttet at se hende gå rundt med den. Altså, det var så cute. Det var så dejligt. Nå, vi skal have noget mad nu, og så skal der en, der skal puttes i hvert fald snart, fordi hun er ret træt. Jeg er også træt. Men det var virkelig hyggeligt. Men jeg bare lige vi skal se Paradise. Jeg vil bare lige bruge tiden her til lige at give et kæmpe skud ud, fordi det var mega fedt og mega hyggeligt og mega dejligt. Og jeg ved ikke om, jo, man har set min halskæde. Man har endda set mig prøve den af, hvad jeg kan huske. Nogle gange kan man ikke helt huske, hvad man har fyldet, når man sådan har været i gang. Og lige har en lille toddler at holde øje med. Hun var mega god at have med ud og legede så cute med Lu. Mit hjerte blev så glad. Det var så nuttigt. Men nu skal vi have pizza.